Udsigt på Freja sal, stress over for 10. dag. Og vi har stashet 2 kanoner på Frejas altan. Udrykning på vejbane, iPhone 1 med signal. Tror jeg er klikket, tabte sutten, han er pindegal. Pas på de vi og vel, og jeg har brummen med. Vi er inde i byen i 2 dinger, men det er rent hotel. Rookies på BMX, fikser som GLS. Prøv man det er ligesom dræb et dyr og kom hjem med pels. Pull up når vi henter, vi var ude og synge forbi. Har Stella og Camilla som der stasher op til 10. De andre de var med mig, men de valgte forkert parti. På manden er 2 Adams, så Adams røg jeg kunne give. 2 unge som der baskede på Dolol og Zeppelin. Får Dublin ned i Dublin og tager turen til Aberdeen. Magt de tro en by som midt om natten i Belgien. Michel får nu ren klikke man ned i Paris. Udsigt på Freja sal, stress over for 10. dag. Og vi har stashet 2 kanoner på Frejas altan. Udrykning på vejbane, iPhone 1 med signal. Tror jeg er klikket, tabte sutten, han er pindegal. Pas på de vi og vel, og jeg har brummen med. Vi er inde i byen i 2 dinger, men det er rent hotel. Rookies på BMX, fikser som GLS. Prøv man det er ligesom dræb et dyr og kom hjem med pels. Prøv man du snakker på ikke og sluk for din browser. Jeg er inde i Germany sammen med Beckenbauer. En trap i Nørrebro hakker og for Beckenbauer. Jeg er ligesom Dogger, enten digits eller power.